Men hvordan går det? Jo, tak. Helge Simonsen skal til kontrol på privathospitalet Hjertecenter Varde. I sommer fik han en ny hjerteklap, en operation, der har ændret hans liv. Der er ingen begrænsninger for mig mere. Jeg kan alt det, jeg gerne vil. Men Helge fandt faktisk først ud af med sikkerhed, at han var dækket af sin sundhedsforsikring, da han blev syg og kom i kontakt med Hjertecentret. Jeg synes selv, jeg er meget grundig, når jeg går ind i sådan nogle ting og tegner en forsikring. Måske ikke helt grundig nok, fordi det kan godt være, at der mangler 10% i. Jeg er helt sikker på, at jeg vil være dækket i det her tilfælde. For lægerne på privathospitalet er Helge ikke et særsyn. De oplever ofte patienter, der slet ikke er klar over, at de kan få operationen betalt af deres sundhedsforsikring. Tilbage i 2010 lavede Forbrugerrådet en undersøgelse, der viste, at 40% ikke var klar over, hvad deres sundhedsforsikring egentlig dækkede. Og ifølge lægerne ved Hjertecenter Varde er det samme tendens, der gælder i dag. Vi møder meget ofte, at patienterne faktisk ikke enten ikke ved, de har en sundhedsforsikring, eller ikke er klar over, hvad den dækker. Sundhedsforsikringen kan give direkte adgang til privathospitalerne. At du har en sundhedsforsikring, det betyder jo egentlig, at du selv kan vælge, hvor og hvornår du vil operere. Så det synes jeg, det er vital betydning for mig. En enkelt ting, hvor vi i hvert fald i dag i høj grad adskiller os, hvor man kan sige, at det offentlige sygehusvæsen måske er lige ved at starte, men vi har altså været der i 17 år, så er det her med, at patienten aldrig nogensinde må være i tvivl om, hvem der har ansvaret for, hvad der foregår i forhold til undersøgelse og behandling af den sygdom eller den lidelse, jeg nu har. Helge Simonsens kontrol gik godt. Kontrollen er faktisk også dækket af forsikringen, men denne gang kom det ikke som en overraskelse for Helge. Nu har han nemlig læst det med småt. Vi har et fantastisk sygehusvæsen i Danmark, det offentlige, men har du mulighed for at bruge din forsikring, så gør det, fordi det kan godt gøre forskellen på, om det bliver lidt nemmere eller lidt sværere at komme igennem sådan en tid der. Fordi det er en svær tid at komme igennem, specielt for pårørende og familie.